Vi vil høre, hvad du synes om skolen, og hvordan man kan se ud og legepladsen. Jamen, jeg synes da, at lige nu her er det jo lidt uoverskueligt her, mens man bygger, men det jeg i hvert fald har set i forhold til de lokaler, som man laver færdigt, synes jeg i hvert fald, at det ser rigtig godt ud. Det er nogle store, dejlige, lyse lokaler og med en god sammenhæng med fællesarealer og det her med udearealerne, kan man sige, som er delt op i forhold til indskoling og mellemskolen og udvikling. Så det tror jeg, at det kan blive rigtig godt. Det bliver rigtig godt. Men hvad med nuværende tidspunkt? Jeg kan sige, at nuværende tidspunkt, det tror jeg, at alle er, og det tror jeg også, at I synes, at det er ikke ret sjovt her, mens det står på, man kan sige, men det er rigtig, rigtig svært at få noget optimalt ud af, mens man ombygger. Altså sådan er det. Ja. Men hvis du er elev her, vil du så være tilfreds? Jamen, jeg synes da, at alle de børn, dem jeg så, de så vældig tilfreds ud. Så jeg synes, at det her, det er jo selvfølgelig lidt i forståelse med eleverne, mens man bygger, at nogle gange så skal det være skidt for, at det bliver godt, og det er jeg helt sikker på, at det bliver godt, men det er selvfølgelig klart, altså lige nu er det jo, når man skal sidde i en masse midlertidige lokaler og noget, at det er jo ikke særlig hensigtsmæssigt. Der er noget turbulens, der bliver her i et års tid, eller det har jeg været i et års tid nu, og bliver også det næste halvår i hvert fald. Så, men jeg tror, at enhver kan se en inde på det her, og så bliver det til glæde for alle. Men du er tilfreds med det og sådan noget? Hvad synes du om legepladsen? Jamen, jeg tror, at nu kunne jeg forstå, at der ligger nogle tanker, der bliver gjort omkring legefaciliteter. For jeg synes faktisk, at det her med, at man kan dele både indskoling og mellemskolen og udskoling op lidt hver for sig, så man måske undgår nogle konflikter i frikvartererne og noget. Det synes jeg, det er en rigtig fin idé, at man kan gøre på den måde. Så nu når at I er i gang med at tage en masse initiativer også til at samle nogle penge ind til sådan noget der, så er jeg helt sikker på, at der bliver lavet nogle rigtig gode ting, fordi det er selvfølgelig klart, at det er nogle forskellige ting, der henvender sig til hver aldersgruppe. Det er jo ikke sikkert, at dem i 9. de synes, det er lige sjovt, det legesager, som de har i indskolen. Ja, men der er konflikter, det er der i vores skolegård, ikke? Ja, altså, men det er jo, det kan jo ikke undgå. Nej, jeg kan sige, og det er jo, men jeg mener også, at jeg har hørt sige, I har, altså, gør jo meget, jeg kan sige, med at have nogle konfliktmail eller noget i forhold til, altså, men det gør jo også problemet jo flere. Det er jo en stor skole, kan man sige, og når man samler så mange på et lille areal herovre, men indtil det bliver, mens at man bygger om og noget, så bliver man lidt mere blandet sammen, så skal vi ikke håbe på, at de problemer, kan sige, de er nemmere at løse til, nu når det står færdigt det her. Jamen, hvad synes du om de andre skoler sådan i forhold til Farsø? Altså, er der forskel på dem? Sådan? Der er jo altid forskel på, at jeg er på byskoler og på landskoler, altså på dem ude på landet. Altså vil sige, der er nogle fordele ved at gå på en byskole, det er, at der er kort vej til mange ting. Også måske tit sammenhængende har nogle bedre halfaciliteter og forskellige ting, som man kan gå til. Men det er selvfølgelig klart, at man er jo lidt mere kniven ind med udenomsarealerne og legefaciliteter. Men jeg synes nu, at det indtryk, jeg fik, at der er nogle gode rammer til at lave noget på. Det er ingen tvivl om at sige, at de trænger også til en udenomsarealerne, til en modernisering, og man tænker lidt anderledes i forhold til udenomsarealer. Men jeg synes faktisk, at jeg er faktisk overrasket over, at der er så meget plads omkring, for der er også byskoler, hvor der er væsentligt mindre plads end for eksempel den skole, jeg selv gik på i Årskole, som også ligger i en by. Der er jo ikke engang, der er slet ikke nær det udenomsareal, som er på Farsø skole. Men det er jo ikke ens med, at det er godt nok, det er på Farsø skole, men der er i hvert fald, jeg mener i hvert fald, der er nogle rammer, der er nogle muligheder for at kan lave det rigtig godt. Men mener du, at børn har det godt fra skole, så? I forhold til de andre skoler? Ja. Det tror jeg, vil sige, at vi det har du ikke så meget indblik i. Nej, altså jeg hører jo ikke meget, kan sige, og der har jeg fuld tillid til, at de ledere og lærere, de
løse de opgaver, der skal løses. Altså det er jo deres opgave, kan man sige, og så har jeg selvfølgelig også en forventning og en forhåbning om, at de forældre til børnene, kan sige, de også hjælper til med at påvirke deres børn i en positiv retning, fordi altså det er jo et fælles projekt, fordi der er jo ingen lærer alene, der kan løse opgaven, og der er heller ingen ledelse alene, der kan løse opgaven anden, hverken hvis børn og forældre de ikke er med. Så det er jo en fælles opgave, man har, men altså jeg tror da helt sikkert, at jeg tror ikke, der er større udfordringer på Farsøskolen der på andre skoler. Men det er utroligt vigtigt at sige. Altså, det kan godt kræve altså en større skole. Det kan godt, altså, jo flere man sætter sammen, jo nemmere er det måske også til at være nogle konflikter, og jo dygtigere skal man være til at konflikthåndtere, kunne jeg forestille mig på en større skole. Ja. Der er børn, der har lidt svært ved at koncentrere sig, fordi at de mindre klasser, de ikke har så meget ude, sådan mulighed for at komme ud og få motion. Så i frikvartererne, på grund af, at der ikke er sådan så meget lege, sådan, altså der er selvfølgelig gynger og sådan noget, men de har ikke så meget sådan. Ja, håndværken, de larmer også rigtig meget i timerne oppe også. Ja, og jamen altså det er jo rigtig svært. Det er svært ligesom at kompensere for larmen i hvert fald, fordi det er jo næsten, altså, for hvor er man ellers skal flytte så mange elever hen, mens man bygger om. Altså jeg tror, at man har gjort alle de foranstaltninger for at tage de hensyn fra håndværkernes side og fra ledelsens side i, at det skal forstyrre mindst muligt, men i undervisning. Det tror jeg også, man gør. Og i forhold til det her med at kan komme ud og få lidt motion, jamen jamen så vil jeg så sige, så er det måske ekstra vigtigt her, at når der ikke er de muligheder lige i øjeblikket til at komme ud, at man stadigvæk man kommer ud og får det frisk luft, og så må man dyrke lidt mere motion og lidt mere andre aktiviteter uden for skoletiden, fordi at lige her, mens at forholdene ikke er rigtige til at kan brænde noget energi af i skoletiden på grund af forholdene lige nu. Så, men det er også det, som vi snakker om før. Det arbejder man også på, og har nogle projektansøgninger inde til nogle rigtig spændende initiativer omkring nogle bevægelsesparker, nogle legepladser og noget. Men du så klasseværelserne. Synes du om dem? Ja, men jeg synes, det var rigtig, rigtig lækker klasselokaler, de nye her. Ja. Hvad med de gamle? Altså, de er jo igen, altså de trænger jo efterhånden altså, til en løbende renovering, og det er også det, skolerne siger, altså opgave, det er jo ligesom at tage det i den rigtige rækkefølge. Vi kan jo ikke have nye lokaler altid, og tingene bliver jo også brugt, men jeg synes generelt, kan man sige, at selvom det ikke er nyt, kan man sige, jeg synes, det er ekstremt velholdt, og jeg synes faktisk, selv at se det lys af, at man bygger om, synes jeg også, der er en fantastisk ren på skolen, altså i forhold til nu, fordi det er jo svært at holde ren, mens man bygger, samtidig med, at man slæver ud og ind og noget, men det synes jeg godt nok, at jeg synes, det kan I være stolte af, det kan jeg i hvert fald sige, at det er andre steder, det ser værre ud. Okay. Hvor mange penge bliver der brugt på børn- og ungeområdet, og stiger eller falder på det? Ja, nu når vi snakker om, at nu når landet, det fattes jo penge, kan man sige, og det er jo rigtig svært at få pengene til at slå til. Altså jeg tror ikke, at der bliver selvfølgelig nok brugt færre penge, men der er også færre børn. At årgangen bliver jo mindre og mindre, men den udfordring, vi så også har i øjeblikket, det er, at der bliver brugt flere og flere penge på specialundervisning og det her. Og det er jo nogle af de tiltag, vi her i Vesthimmerland, kan vi sige, ligger os meget på sinde. Det er, hvordan kan vi fremadrettet styrke normalområdet, sådan at vi ikke får så mange børn ekskludere fra normalområdet over i special, at vi kan bibeholde, at vi sætter noget mere massiv ind, og det er også derfor, vi lige har tildelt nu, at nogle midler til, at man kan, hvor alle skoler får nogle muligheder for holddannelser, kan man sige. Man får nogle ekstra tillægsnormeringer, så man har mulighed for at kan